også mere flyvning. De savner lidt en scrubber foran. Okay, så bare op i marken og tilbage igen. Men lad os prøve at se, hvad han laver og vise en tak, han viser. Er du klar, dreng? Ja, er du klar? Samler dem her. Det er også den, hvorfor det er skabt, fordi det er hvad vi kalder en yard dog. Ja. Og det er når kvæg kommer til det store pens, og de skal wormkøre eller helt andet, de skal separere dem. Så bruger de dem her til at scrub dem op gennem hvad vi kalder shoots, ikke? Ja. Så en udmærket.